Der sker konstant teknologiske fremskridt inden for kunstig intelligens. Dette ændrer ikke kun på teknologien og dens anvendelsesområde, men det ændrer også på, hvordan vi interagerer med teknologien, med hinanden og hvordan vores samfund fungerer. I dag er der kun lidt regulering af kunstig intelligens og algoritmerne bag. Nogle ser det som et vildt, ureguleret kaos med store negative konsekvenser, mens andre ser det som et nyt land med store muligheder. Nogle mener, det er nødvendigt at regulere eller på anden måde styre udviklingen af kunstig intelligens for at sikre, at udviklingen sker i overensstemmelse med visse strategier eller generelle etiske og sociale normer og værdier. Andre mener, at vi måske går glip af nye muligheder, som kunne være gavnlige for samfundet, hvis vi prøver at kontrollere kunstig intelligens for meget. Men hvem skal være ansvarlig for at sikre, at kunstig intelligens og relaterede produkter og tjenester er socialt og etisk acceptable? Og er det vigtigt, at de er det? Bør det være nationale eller europæiske beslutningstagere gennem lovgivning? De mennesker, der udvikler produkterne? De virksomheder, der bruger det? Eller skal det være kunden eller borgeren, som kræver det? Der er for eksempel et stort marked for indsamling og salg af data. Den nuværende lovgivning fokuserer på beskyttelsen af den indsamlede data. Men der er meget begrænsede muligheder for at finde information om, hvordan personlige data bruges, hvad de bruges til, og hvem de deles med. Mange er måske ikke klar over, hvad de indvilliger til at dele, når de giver accept til nye apps eller indsamling af data. Nogle foreslår, at kunstig intelligens bør reguleres fra sag til sag, ligesom det er tilfældet med kemikalier og genteknologi, hvor hvert produkt testes og godkendes, før det frigives til markedet. Dette vil betyde, at alle større algoritmer og AI-systemer skal godkendes, før de anvendes offentligt eller kommercielt. Andre foreslår, at det er de virksomheder, der anvender AI, der skal godkendes. Nogle mener, at kunstig intelligens og algoritmer slet ikke bør reguleres, eller at der skal bruges mere bløde foranstaltninger, såsom uddannelses- og informationskampagner om, hvordan man undgår bias eller forskelsbehandling, eller at man kan bruge civilsamfundscertifikater, som vi kender dem fra Fairtrade-certifikatet eller FSC-certificeret 3. Det er alt sammen et spørgsmål om, hvornår og i hvilken grad har vi brug for at kontrollere dette, eller om vi overhovedet skal kontrollere det.